Tak for invitationen til at deltage i det her arrangement. Som sagt, så hedder jeg Peter Bæk og er sognepræst i Karlsvig Strandkirke i nærheden af København. Og nu er fortabelsen sådan et emne, der har mange aspekter, men det jeg vil fokusere på i dag, det er jo så fortabelsens karakter, også ud fra et bibelsk perspektiv. Velviden, at der er meget andet at sige om emnet også. Jeg vil gå lige til sagen og bruge min tid på at argumentere for det syn, der på engelsk hedder conditional immortality eller betinget udødelighed, eller konditionalisme. Og navnet refererer til det synspunkt, at Bibelen lærer, at menneskets udødelighed er betinget af troen på evangeliet. Den, der måtte afvise evangeliet, får derfor ikke del i Guds udødelighed og vil derfor dø og gå til grunde. Eller som Irenaeus sagde, God imparts continuance forever and ever on those who are saved. But he who shall reject God's gift of salvation deprives himself of continuance forever and ever. And he shall justly not receive from him length of days forever and ever. Min fremgangsmåde er, at jeg vil gennemgå tre temaer, som hver især leder frem til konditionalismens syn på fortabelsen. Og den første er, at udødelighed er en gave fra Gud, som kun gives til de troende. Nummer to er, at Bibelen beskriver fortabelse som komplet tab af liv. Og tre, at Bibelens vision for fremtiden er uden sorg, skrig, pine og død. Og I er meget velkommen til at få både min manus og min powerpoint bagefter, så kan I behøver ikke at skrive det helt ned nødvendigvis. Det første tema det er, at udødelighed er en gave fra Gud, som kun gives til de troende. På Bibelens første side, der hører vi, hvordan den helt grundlæggende forståelse af livet og døden er i Bibelen. Hvordan vil det sige for et menneske at være i live? Jo, Gud former mennesket af jord, og så blæser han sin ånde i næseborene, så det bliver et levende væsen. At have en fysisk krop med åndedræt, altså Guds livsånd i næseborene, det er den helt grundlæggende forståelse af, hvad det vil sige for et menneske at være i live. Omvendt så vil det at dø, det vil være at miste Guds livsånd og blive til jord igen. Støvet, altså kroppen, vender tilbage til jorden, hvor det var, og livsånden vender tilbage til Gud, som gav den. Det er den helt basale fysiske forståelse af menneskets liv og død, og den løber som en rød tråd gennem de bibelske skrifter. Og ja, og det vil jeg understrege meget kraftigt, der er meget mere til livet end det, også meget mere. Og både liv og død kan også bruges som begreber i overført betydning i forskellige sammenhænge. Det er jeg også med på. For eksempel at beskrive en form for åndelig tilstand. Men vi må ikke sidesætte ordenes primære grundlæggende betydning af den grund. Ikke uden god grund. Det er Gud, der står bag alt liv. Alt det er jo også i den grundlæggende fysiske forstand. Han er den eneste, der har udødelighed. Hvis vi skal have del i udødeligheden fuldt og helt, så må det komme fra Gud. På Bibelens første og sidste sider, der illustrerer livets træ, hvordan menneskets potentielle udødelighed er betinget adgang til en livgivende kilde, livets træ, først i Edens have og til sidst i det nye Jerusalem. Da Adam og Eva de blev kastet ud af Edens have, så var det med det formål, at de ikke skulle kunne række hånden ud og spise af livets træ og leve for evigt. Her blev adgangen til udødeligheden tabt, men hvad der blev tabt i Adam, det kan vindes i Kristus ved troen på ham. Og det er Paulus' pointe, når han siger, at Jesus tilintetgjorde døden og bragte liv og uforgængelighed for lyset ved evangeliet. Det er ved evangeliets løfter, at vi kan slippe fri af forkrænkeligheden, siger Peter. Det er derfor, om den, der tror på evangeliet, Paulus taler, når han siger, at dette forgængelige skal iklædes uforgængelighed, og dette dødelige skal iklædes udødelighed. Så vi har ikke udødelighed i os selv. Det skal gives os. Det gives ved troen på evangeliet. Udødelighed er en gave fra Gud, som kun gives til os. Hvilken konsekvens har det så på vores syn på fortabelse? Jo, hvis evig pine er sand, så indebærer fortabelsen de fortabtes udødelighed og uforgængelige liv. Prøv at se, hvad der siges om livet i helvede af nogle af dem, der har troet på evig pine. Deres kroppe skal gøres udødelige. De skal leve for evigt, leve for evigt, leve for evigt, leve for evigt. Og så kan man kalde det her liv i helvede for en åndelig død. Alt det, man vil. Men det ændrer ikke ved det forhold, at evig pine indebærer, at dem, der går fortabt i ordets helt grundlæggende betydning, vil være i live for evigt. De vil trække vejret, de vil være ved bevidsthed for altid. Gud vil give dem liv, han vil give dem uforgængelighed og udødelighed udenom evangeliet.
Konditionalismens påstand er derimod, at NT's forfatter siger det modsatte. At uforgængelighed og udødelighed kun kan blive vores ved troen på evangeliet. Det er en gave for Gud. Den logiske slutning er, at den, der ikke tror, ikke bliver gjort uforgængelig og udødelig, men dør også i ordets grundlæggende betydning, mister livsånden og går til grunden. Det andet tema, det er, at de ord, der beskriver de fortabte skæbne, indikerer afslutning, ødelæggelse og tilintetgørelse. Fortabelsen er et komplet tab af liv. Og det er voldsomme beskrivelser. Men lad os først se på billederne, og derfor de konkrete beskrivelser. Allerførst salmernes billedverden, også selvom jeg ikke påstår, at de skulle beskrive fortabelsen. Men det er et sted at starte, fordi her anes nogle indledende konturer. Her beskrives de uretfærdiges fremtid, som avner, der blæser væk. Potteskår, der slås i stykker. Græs, der visner og tør ud. Røg, der forgår. Vand, der siver bort. Snegl, der opløses i slim. Et dødfødt barn, der aldrig får solen at se. Og salme 37 konkluderer på nogle af billederne, siger, at de uretfærdiges fremtid, eller de uretfærdiges fremtid er, at de skal udryddes til indførelse og ikke være mere. De har ingen fremtid. Ild, som også jeg var inde på, er et meget anvendt billede også i GT. Og det er næsten altid ildens fortærende egenskab, der er i fokus. Malakias taler om Herrens dag, hvor ilden hverken lader rod eller gren tilbage. I salme 21, der hører vi om, hvordan han opsluger dem i sin vrede, og ilden fortærer dem. Du udrydder deres afkom fra landet. Og så bruges ilden også som billede på fortabelse i det nye testamente. Johannes Døber, han siger om Jesus, at han skal samle sin nede i lade, men avnerne skal han brænde i en ild, der aldrig slukkes. Det græske ord, der bruges her, katakaios, som betyder at brænde op eller fortære helt. Så hvis der er noget, hvis vi skal gå længere ind i det billede, hvis der er noget her, der skal være for evigt, så er det ilden, ikke avnerne. Fortabelsen beskrives også som en udelukkelse og adskillelse, som vi hørte før. I lignelser, der fortæller Jesus blandt andet om mørket udenfor, hvor der skal være gråd og tænderskærme. Jamen, det er der ene pine, er det ikke det? Tidsperspektivet ligger uden for lignelsernes fokus. Men lad os bare lave et tankeeksperiment, hvis vi skal gøre det. Hvad er resultatet fra adskillelsen fra den livgivende Gud? Salme 112 beskriver den sandsynlige fortsættelse. Den ugudlige skal tænder og sømmer sammen. Han smelter væk. Flere steder bruger Jesus madikker som billede sammen med ilden til at beskrive, hvordan helvede eller gehenna vil være. Som Jan sagde, så er de sikkert kommet fra Jesaja 66, 24. Læg mærke til, at ilden og madikkerne findes på lig. De piner ikke levende mennesker. Og Jesus, uanset om der må være forskellige forståelser her, så gør han ikke noget for at ændre på dette afgørende forhold i sin egen brug af billederne. Gehenna kommer af en omskrivning af Hinnoms søns dal, som Gud siger skal kaldes for drabets dal. For her skal der begraves så mange, at der ikke længere er plads, og ligene skal blive til føde for himlens fugle og jordens dyr. Det er Gehenna, at både sjæl og læme dør, siger Jesus. Gehenna er dødens sted, hvor livet sluttes, lige går til grunde og fortæres af dyr og ild. Det er virkelig stærke billeder på livets ophør. I åbenbaringen kapitel 14, 20 anvendes nogle af de mest kendte billeder på fortabelsen. Her hører vi om Guds vrede svære, om ild og svovl, og en sø af ild, en røg, der skal stige op for evigt. Og her hører vi for første og eneste gang om nogen, der skal pines for evigt. Lad mig gøre lidt mere ud af de her billeder, da de to tekster ofte spiller en stor rolle i diskussionen om fortabelsens karakter. Den primære pointe her er, at teksterne de beskriver, hvad Johannes ser. Ligesom han ser dyr med 10 horn og 7 hoveder kommer gående op af havet og meget andet. Så hvordan skal billederne tolkes? Det første pejlemærke det får vi, når vi ser, hvordan åbenbaringen er gennemsyret af billeder fra det gamle testamente, og lægger mærke til, hvordan billederne tolkes her. At drikke Guds vrede bæger som vin, eller Guds vrede som vin fra et bæger, anvendes ofte om Guds dom, der blandt andet ender i død og ødelæggelse. Ild anvendes ofte om Guds fortærende vrede, mens svovl er mere sjældent. Vi hører om ild og svovl i ødelæggelsen af Sodoma og Gomorra, og den hændelse bruges herefter ofte billedligt til at beskrive et skæbne, der resulterer i død og ødelæggelse.
Røg, der stiger op, tjener som en påmindelse om det. Ofte en ødelæggelse, der er sket og afsluttet. Åbenbaringens reference til GT er særlig tydelig mellem åbenbaring 14 og Esajas 34. Her ses mange af de samme billeder. Det interessante er, at Esajas selv tolker på billederne. De betyder en fuldstændig ødelæggelse af Edom. I sin bog om NT's brug af GT, der tolker Bio på Esajas 34 og applicerer sin tolkning på Johannes' syn i åbenbaring 14. Og han siger, Esajas pictures the historical annihilation of Edom because of its sin. Once destroyed by God's judgment, Edom would never rise again. Likewise, the judgment of unbelievers at the end of time would be as absolute. Det interessante er, at åbenbaringen selv tolker på billederne i kapitel 14. I kapitel 18 og 19 anvendes præcis de samme billeder om skyen Babylon. Hun skal også drikke Guds vredesbæger, pines ild og svovl, og røgen fra hende skal stige op i al evighed. Men hør, hvordan billederne tolkes. Den store by Babylon skal styrtes hovedkulds ned og ikke være mere. På samme måde tolkes ildsøen i kapitel 20, som gør brug af den samme af de samme domsbilleder. Døden, som i synet blandt flere andre kastes i ildsøen, skal ikke være mere, sådan er konklusionen for Gud få vær senere. Ild, svovl og pine, det er hvad Johannes han ser til indgørelse af tolkningen af synet. Og det stemmer også overens med Paulus' konklusion, som den sidste fjende til indgørelse døden, det er, at den skal pines for evigt. Det er den virkelighed, ildsøen formidler billedet. Så ildsøen sammen med de andre billeder af bære, pine, ild, svovl og røg kan tolkes som en apokalyptisk billedlig formidling af en bestemt konkret virkelighed, der indebærer død, ødelæggelse og tilintetgørelse. Og det er voldsomme billeder, der bruges ikke bare i åbenbaringen, men i hele Bibelen. Og der er et stykke vej fra de her billeder, vi har hørt, til en håndfast lære om fortabelsen dermed på. Men jeg mener, det peger i en retning mod ødelæggelse til indgørelse, afslutning og død. Lad os så se på den mere konkrete beskrivelse af fortabelsen i det nye testamente. Det er ikke noget, det nye testamente dvæler ved, man bruger særlige ord til at beskrive det. Her er det bemærkelsesværdigt, at de ord, der bruges, er de kraftigst muligt til at beskrive ophør af liv. Fortabelsen er den næste, ikke bare et godt liv, men altænkeligt liv. Det er at dø, blive slået ihjel, ødelagt og destrueret. Og det afsnit, det er virkelig voldsomt, men det er ikke mig, der siger det, det er Jesus, Peter og Paulus, så lad os se, hvad de siger. I evangelierne er det særligt Johannes, der anvender ordet død til at beskrive fortabelsen. Og jeg mener ikke kun, at det skal forstås i en åndelig forstand, for når Jesus taler om det liv, det evige liv, han vil give, så er det ofte som kontrast til den fysiske død. Jeres fædre spiste manna i ørkenen, og de døde, siger han. Jeg er det levende brød, og den, der spiser af det brød, skal leve til evig tid. Det er da Lazarus, han ligger død i sin grav. Han har mistet åndedrættet. Hans krop er ved at gå i opløsning. Det er her, Jesus han siger til Martha. Jeg er opstandelsen og livet. Den, som tror på mig, skal aldrig i evighed dø. Og så oprejser han Lazarus. Paulus bruger også tit ordet død. De ved, at Gud har bestemt, at leve man sådan fortjener man at dø. Og flere andre steder i Romerne 1 og 8 og andre steder. Paulus beskriver også fortabelsen som destruktion, undergang og død. Det gør han i 2. Thessalonikerbrev 1:9, som vi hørte før, hvor han fortæller, at fortabelsen er en evig undergang. Og tanker, som jeg har brugt til det her, definerer ordet som a state of destruction, of ruin and death. Her taler Paulus om fortabelsen som en evig straf, ligesom Jesus gør det i verdensdommen i Matteus 25. Paulus kvalificerer her den evige straf som destruktion, undergang og død, ikke evig eksistens. Han kunne så let som ingenting have kvalificeret straffen som evig pine, hvis det havde været hans syn. Men det gør han ikke, hverken her eller noget andet sted. Paulus bruger også fortabelsen, eller beskriver fortabelsen som en total destruktion og ødelæggelse. I Galaterne 6 siger han, at den, der sår i kødet, skal høste fordærve sit kød. Og Peter bruger det samme ord om fortabelsen i 2. Peter 2. En definition her fra Danker er total destruction of an entity. Paulus bruger ordet i sin verbale form i 1. Korinther 3, hvor han advarer om, at den, der ødelægger templet, vil Gud selv ødelægge.
to inflict punishment og destroy er ordet defineret i den her kontekst af Danker. Apolemi og apoleia er to af de mest anvendte ord, som betyder henholdsvis at slå ihjel eller ødelægge og destruere eller destruktioner til endegørelse. Apoleia defineres af Danker i de efterfølgende skriftsteder som the destruction that one experiences i modsætning til en man selv må forårsage og oversættes annihilation eller til endegørelse. Jesus bruger ordet i Matthæus 7, hvor han bare siger, bred er den vej, der fører til tilendegørelse. Og Paulus bruger ofte ordet til at beskrive den endelige dom. De kar, som var bestemt til tilendegørelse, siger han i Romerne 9. Filipperne 3 taler han om, at de ender i tilendegørelse. Det samme gør han i Filipperne 1, 1. Timotheus 6, Hebræernes. Hebræernes forfatter bruger ordet som kontrast til frelse i kapitel 10. Peter bruger ordet, når han siger, at falske lærer nedkalder en bræt til indegørelse over sig selv. Så er der apolemi, som betyder, jeg ødelægger, eller slår ihjel, eller dør. Ordet har selvfølgelig også sekundære betydninger, flere af dem. For eksempel, at noget kan blive væk, kender det fra Lukas 15, og mønten, foråret og sønnen, der bliver væk, og de bliver heldigvis alle sammen fundet igen. Men ordets primære betydning, det er to cause or experience destruction, og det ødelægges ødelægge, når det omhandler genstande. Men det betyder at slå ihjel og dø i henholdsvis active og middle voice, når det gælder personer. Og det er denne sidste betydning, at ordet f.eks. bruges, når farisæerne beslutter sig for at slå Jesus ihjel, eller når Jesus fortæller, hvordan syndfloden eller ild og svovl over Sodoma udslettede alle, slog alle ihjel. De blev ikke bare væk. De døde faktisk. Og sådan bruger Jesus ordet i Matthæus 10, 28. Han siger, at både sjæl og legeme skal dø i Gehenna. Den oplagt oversættelse, da Jesus lige har talt i øvrigt om disciplenes mulige martyrdød. Og den måde ordet bruges på i de her skriftsteder om fortabelsen. Fortabelsen er at dø, det er at miste livet i helt grundlæggende forstand. Lige så konkret som farisæerne ønskede Jesus død. Bare for at citere to af stederne. De, som har syndet uden loven, vil også dø uden loven, siger Paulus. Og vi kender det fra Johannes 3, 16. Enhver, som tror på ham, på Jesus, skal ikke dø, men have evigt liv. Og jeg kunne blive ved og ved og ved, hvis jeg havde længere tid til det. Jesus, Paulus og Peter og resten af ETs forfattere siger til synligheden, at fortabelse betyder at blive totalt destrueret, tilintetgjort, ødelagt, slået ihjel. Det er overvældende læsning. Det er trist læsning. Men jeg tror, det betyder, at fortabelsen involverer afslutning. Helt og fuldt. En, der hedder Richard Weymouth, som man nok ikke kender, han udtrykker, den er pointe rammende, mener jeg, i relation til evig pine. My mind fails to conceive a grosser misinterpretation of language than when the five or six strongest words which the Greek tongue possesses, signifying destroy or destruction, are explained to mean maintaining an everlasting but wretched existence. To translate black as white is nothing to this. NT's forfatter bruger de stærkest mulige ord, der beskriver ødelæggelse, destruktion og tilintetgørelse. Jeg er med på de her sekundære betydninger, men skal ordene virkelig aldrig forstås i deres primære, konkrete betydning, når de igen og igen og igen anvendes direkte og til synligheden uden forbehold om fortabelsen. Jeg tror lige, jeg kan nå et kort sidste tema, nemlig det ondes tilindegørelse. Paulus fortæller, hvordan Guds frelsesplan er at sammenfatte alt i Kristus. Gud skal være alt i alle. Se, jeg gør altid nyt, opsummerer Gud sidst i åbenbaringen. Visionen er verdens fornyelse og det ondes tilindegørelse. I Jesajas hører vi, hvordan døden skal være opslugt for evigt, og i åbenbaringen hører vi det samme. Døden skal ikke være mere, ej heller sorg, ej heller skrig, ej heller pine skal være mere. Håbet om det ondes opdør deles af Paulus. Døden er opslugt og besejret. Den er tilintetgjort. Og det gælder ikke kun døden, men alt, der måtte stå Gud imod. Derefter kommer enden, da han har tilintetgjort al magt og myndighed. Hvis evig pine er sand, så vil sorg, skrig og pine altid være ved. Verden vil være fastlåst i en evig dualisme mellem lys og mørke, mellem fred og pine, mellem glæde
og rædsel. Det er svært at forene med den vision, vi ser her. Visionen er ikke, at det bare er i et hjørne af verden, at det onde er væk. Nej, al sorg og skrig, al pine, ondskab og død skal forsvinde. Visionen er en helt udelt fornyet virkelighed, hvor alt, der ikke har del i Guds liv, bliver opslugt og ikke skal være mere. Så for at opsummere, konditionalismen, det er det syn, at Bibelen lærer, at den, der tror evangeliet, får del i Guds udødelighed og uforgængelighed, del i gode nyheder. Men alt, der ikke får del i udødeligheden, vil ikke leve evigt, men vil dø og gå helt og fuldt til grunde. Tak for jeres opmærksomhed.